Lungerne kan man sige starter meget op i toppen af selve kroppen, hele vejen op mod munden eller næsen, da det er der, hvor man optager denne ilt, som man har brug for at overleve. Altså, ilten kommer igennem ens luftrør hele vejen ned til lungerne, som der så bliver gået i gang igennem den her proces af eller til ilteblodet, og som der også skaber den her respiration, da blodet ombytter noget af det carbondioxid. Men det kommer man til senere. Som set på billedet, som når de her lunger her, de er placeret lige ved siden af hjertet, hvor blodet kommer ind til lungerne gennem nogle lungevener, gennem nogle lungeareoler. Der kan man se, at hvis ilten kommer heroppe fra, så vil den komme igennem luftrøret og ind til de her forskellige to lunger. De vil gå igennem bronkierne, og så grænes af de her bronkier vil så græne sig ud til bronchioler, som ilten vil gå videre ned i, som der så vil ende ved alveolen, som der selve er der, hvor den her respirationsproces sker. Der går det blodet hen, og med denne ilt, selvfølgelig den er fyldt op med en hel masse CO2, og der begynder den med at bytte eller skabe diffusion mellem ilten og CO2'en, da de gerne vil skifte sted, hvor det var, da det selvfølgelig den høj koncentration og lav koncentrations diffusion. Så de kommer herover og reagerer med det, der er de kapillærer, som der over det hele kroppen, som skaber denne iltningsproces til blodet. Blodet vil selve gå igennem efter den her iltede proces igennem de her blodlegemer, så vil de vil komme rundt i kroppen gennem hjertet efter den aorta, der sidder der. Det vil blive pumpet langsomt rundt, og som man kan se, så bare et referat til en lille celle, der sidder her, så vil blodet komme forbi her ved den strømmende, ved en arterie, eller hvad det end er, vi har her. Så vil den komme ind, og så vil den begynde med at skyde alt ilten ind, imens der vil begynde med at komme CO2 ud. Grunden til det sker, fordi der er den høje koncentration af CO2 indenfor, og lave koncentration af CO2 udefra, og omvendt med ilten, at den vil være en lav koncentration indenfor. Så de vil skabe den her passive diffusion, som der er den høje og lave koncentration, som der vil begynde med at bytte plads. Så at CO2'en vil begynde med at gå ind i denne blodlegeme, som der originalt var, hvor ilten var fra lungerne af. Og så begynde med at opfylde alle de her kapillærer, der er i den her blodlegeme. Og så vil bare gå videre. Den vil til sidst skubbe det hele ud, og så skubbe det ind i cellen, så den er iltet. Det er selve sådan processen af iltning sker. Så vil blodet gå videre på sin tur ned til hjertet igen, hvor den vil selvfølgelig blive pumpet ind til lungerne, hvor at vi så skaber vores respiration. Teknisk set kan man sige, at ens celler også skaber respirationen, da de ombytter det her, bygger det om til energi. Men vi puster kun den her CO2 ud, lige på grund af, at de her blodlegemer frigiver alt den her CO2 og begynder processen om igen.